Mange tak. Danmarks Riges Grundlov. Det er den, vi fejrer i dag. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har læst den. Det kan jeg anbefale at gøre. Den er ikke særlig lang, men den er god. Til sammenligning fylder meget af den lovgivning, som laves i dag, alt for meget. Når Folketinget laver love, er der ofte et lap på lap på den eksisterende lovgivning. Det betyder, at lovene bliver meget lange, komplekse og meget uoverskuelige. Både for politikerne og for dem, der skal administrere lovene, og for borgerne. Og det er et demokratisk problem, hvis borgerne ikke kender eller har mulighed for at forstå lovgivningen. I grundlovene, som vi fejrer i dag, står der, hvad der skal stå, hverken mere eller mindre. I grundlovens paragraf 20, styk 1, står der følgende. Beføjelser efter denne grundlov tilkommer rigets myndigheder, kan ved lov i nærmere bestemt omfang overlades til mellemfolkelige myndigheder, der er oprettet ved gensidig overenskomst med andre stater til fremme af mellemfolkelig retsorden og samarbejde. Og i paragraf 20 stykke 2 står der, til vedtagelse af lovforslag herom kræves et flertal på 5/6 af Folketingets medlemmer. Opnås et sådant flertal ikke, men det dog er vedtagelse af almindelig lovforslag nødvendige flertal og opretholder regeringen forslaget, forelægges det til folketingsvælgerne til godkendelse eller forkastelse efter de i folkestemninger i paragraf 42 fastsætter regler. Det er den paragraf i grundloven, der gør, at vi ikke sidder endnu mere fast i EU's hængedøn. Og det er den paragraf, der gør, at vi kan forhindre en yderligere afgivelse af magten til EU. I Nye Borgerlige er vi helt klare i spillet, når spørgsmålet kommer til om EU. Danmark skal ud af EU. EU er i dag et monstrum af regler og love, som ingen kan overskue, og EU-byråkratiet er en direkte trussel mod Danmarks demokrati. Det er på tide, at Danmark melder sig ud, og danskerne tager deres selvbestemmelsesret tilbage. Den centralisering og byråkratisering, som EU har gennemgået, har ødelagt mange af de positive perspektiver i samarbejdet. Vi i Nye Borgerlige vil i Folketinget arbejde for at sikre danskerne en folkeafstemning om EU-medlemskabet. Vi vil stå vagt om danskernes frihed, rettigheder, suverænitet og det danske folkestyre. I grundlovens paragraf 44 styk 1 står der, ingen udlænding kan få indfødsret uden ved lov. Det betyder, at statsborgerskab ikke er en rettighed, som man har krav på. Det er grunden til, at statsborgerskabet tildeles ved lov og ikke administrativt. Der tildeles alt for mange statsborgerskaber i Danmark. Alene i løbet af de seneste 3 år, fra 2015 til 2017, er der blevet tildelt 27.000 danske statsborgerskaber. Og hvis vi ser på de sidste 25 år, er tallet 202.000. Det er flere, end der bor i Odense. Hvorfor er det et problem? Det er det, fordi det er ikke ligegyldigt, hvem der er danske statsborgere. Det er faktisk det, der afgør, hvad Danmark er. Det virker som om, at der er mange, der ikke kan forstå det. Et statsborgerskab er en dyrebar gave. Det giver den nye statsborger mange rettigheder. Det giver den nye statsborger vigtig indflydelse på Danmark, blandt andet i form af stemmeret til folketingsvalg. Når der uddeles så mange statsborgerskaber, skyldes det, at det er alt for let at opnå dansk statsborgerskab. I praksis tildeles statsborgerskab desværre nærmest administrativt i dag. Udlændingen skal opfylde nogle formelle krav om ophold i Danmark, have ren straffeattest med mere, og så skal han bestå en danskprøve og en indfødsretsprøve. Derefter stemmer Folketinget det igennem. Det er en helt forkert måde at gribe det an på. En udlænding skal gøre sig anstrengelse og helt tage de danske værdier til sig, før et statsborgerskab kan komme på tale. Et statsborgerskab skal kræve assimilation. Statsborgerskaber skal ikke kastes i grams. Vi i Nye Borgerlige. Vi i Nye Borgerlige vil sætte en maksimal grænse for antallet af mennesker, der kan tildeles statsborgerskab ved lov. Og ansøgerne skal bedømmes individuelt på deres vilje og evne til at ville det danske samfund og tilpasse sig dansk kultur, love og værdier.
Der er et spørgsmål, som stilles alt for sjældent. Hvad nu, hvis integrationsproblemerne ikke kan løses? Hvor smart er det så at tildele så mange statsborgerskaber? Der er intet, der tyder på, at integrationsproblemerne kan løses. Det har været forsøgt i hele Vesteuropa, og vi har også forsøgt i Danmark i 3 årtier, uden held. Hvis der fandtes en brugbar model, var den jo nok fundet nu. Det giver et falsk håb, når politikere og andre bliver ved med at bilde os ind, at integrationen vil lykkes. Det gør, at vi ikke ser problemernes sande omfang i øjnene. Vi er nødt til at forholde os til, hvordan udviklingen vil blive i Danmark, hvis integrationen ikke lykkes. Det er skræmmende, men det er det eneste ansvarlige at gøre. Politikerne er nødt til at tage dette mest sandsynlige scenarie med i overvejelserne, når de træffer beslutninger om udlændingepolitikken. De kan ikke vælge at se bort fra det i et urealistisk håb om, at problemerne nok løser sig hen ad vejen. Det kunne man måske håbe på i 1980'erne. Det kan man ikke længere i 2018. Hvis politikerne erkender dette, vil det også stå klart, at der skal træffes langt mere effektive forholdsregler, og at de må træffes nu. Vi hører de samme historier igen og igen. For eksempel om, hvordan asylindvandrere vil blive en økonomisk ressource for landet. Ved den sidste store bølge i 2015 udtalte mange eksperter, at særligt syrerne havde gode forudsætninger for at indgå på arbejdsmarkedet. De fortalte, at asylansøgere fra Syrien var mere veluddannede end de asylansøgere Danmark tidligere havde modtaget. Det viste sig ikke at være rigtigt. I 2016 var 94% af alle syriske kvinder og 87% af alle syriske mænd i Danmark på fuldtidsforsørgelse. Det var den nationalitet, der havde den største andel på offentlig forsørgelse. På de næste pladser lå somalierne med henholdsvis 79% og 66% for mænd og kvinder, og derefter libaneserne med 75% og 61%. Vi er nødt til at have et realistisk syn på, hvilke de beslutninger, vi træffer i dag, vil have i fremtiden. Vi kan ikke træffe ansvarlige beslutninger på basis af et ubegrundet håb om, at integrationen på mirakuløs vis løser sig i fremtiden. Det er ikke sandsynligt, at det sker, og derfor er vi nødt til at være langt mere konsekvente i vores udlændingepolitik. Nye Borgerlige vil indføre et totalt asylstop. Vi vil udvise kriminelle udlændinge efter første dom, konsekvent og uden undtagelse. Vi vil kræve, retten til offentlig forsørgelse skal knyttes til det danske statsborgerskab. Udlændinge skal forsørge sig selv. Kan de ikke det, må de rejse. Vi vil fratage udlændingen det danske statsborgerskab, hvis de har fået det tildelt ved lov og efterfølgende begår alvorlig kriminalitet. Og så vil vi skærpe tildelingen af statsborgerskaber ved at forudsætte assimilation. Det er helt afgørende, at disse tiltag bliver sat i værk hurtigst muligt. Det vil vende udviklingen, så den går i den rigtige retning og ikke, som i dag, i den helt forkerte retning. Nu vil jeg så som den tredje taler i rækken nævne grundlovens paragraf 67, men den er også interessant at tage fat i. Der står nemlig, at borgerne har ret til at forene sig i samfund for at dyrke Gud på den måde, der stemmer med deres overbevisning. Dog at intet læres eller foretages, som strider mod sædeligheden eller den offentlige orden. Der er elementer i islam, der kolliderer med grundlovens paragraf 67. Islam skal derfor ingen indflydelse have på samfundet. Vores danske nationale værdifællesskab bygger på frihed, ligeværd, demokrati og retsstat. Det er værdier, der alle er i opposition til islam. Jo mere indflydelse islam opnår, desto mere svækker vi de værdier, som gør os danske og den kraft, som holder os sammen. Vi skal ikke forbyde islam. I et frit samfund forbyder man ikke tro, holdninger og meninger. Vi skal heller ikke forbyde moskéer, og forbyde mursten er ingen løsning. Men vi kan gøre meget mere for at bekæmpe islams nedbrydende indflydelse, end vi gør i dag. For eksempel kan vi ikke tillade offentlig særbehandling af muslimer. De muslimske tørklæder skal ud af skolen. Det gælder både for elever og for lærere. Vi vil ikke tillade kvinder med offentlige stillinger at være tildækket. Der skal ikke gives tilskud til muslimske friskoler. Udenlandske prædikanter skal ikke have nogen særrettigheder. Ytringsfriheden skal styrkes. Blasfemi-paragraffen er lykkeligvis blevet afskaffet. Det samme skal ske med racismeparagraffen 266b. Forkyndelse af vold skal straffes.
Forkyndelse af vold skal straffes. Politi og anklagemyndigheder skal have bedre værktøjer og beføjelser til at kunne skride ind over for islamiske prædikanter, der forkynder de afsnit i Koranen, der opfordrer til vold og drab på kvinder, homoseksuelle, jøder og kristne. Det er blevet meget populært at være stram på udlændingepolitikken her i den senere tid. En del af de forslag, som Nye Borgerlige har fremsat, er blevet optaget af de andre partier. Sådan var det ikke ligefrem, da vi fremsatte dem i sin tid. Så vild er Vermund, lød en overskrift i Ekstrabladet for blot halvandet år siden. Det er rigtig godt, at de andre partier nu siger noget af det samme som os. Vi har været med til at rykke opinionen. Nu kan vi tale om disse ting, og ånden kan ikke komme tilbage i flasken. Men skal vi tro på, at de andre partier virkelig mener det, når de fremstår stramme på udlændingeområdet? De andre partier sidder i Folketinget i øjeblikket. De har magten til at gennemføre forslagene. Sker der noget? Nej, kun ubetydelige lappeløsninger. De tør ikke gribe fat om nældens rod. De tør ikke træffe de beslutninger, som skal til. Hvorfor skal vi så tro på, at det vil blive anderledes efter et valg? Det handler om troværdighed. I Nye Borgerlige siger vi det, vi mener, og vi mener det samme efter et valg, som vi mener før et valg. Min opfordring er således på denne festdag, at vi skal samle os om og værne om grundlovens enkle, men klare budskaber. Lad os bruge grundloven som et værn mod masseindvandring, ikke mindst forårsaget af de tåbelige internationale konventioner. Lad os bruge grundloven som et værn mod overbyråkratiet, centraliseringen og overherredømme fra EU. Stort tillykke til grundloven med fødselsdagen. Stort tillykke til danskerne med grundloven. Fortsat god grundlovsdag til jer alle. Tak.